Let's see. Let me look. Yeah. This is a sky. Yeah. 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 Milo. Yeah.
Yeah. Thank you.
Yes, I know, God.
So. Yeah. Milo, ay, bebé enero, yeah. Jeg havde sat nogle pil på, fordi jeg håbede, at de ville slå rod til et klokke, men altså, ja. Nå. Jeg regner med, at vi kører der om 25 minutter. Jeg skal lige se, om jeg kan nå at få en halv mad inden, så jeg ikke går sukker på.
lô đúng tiếng ở đây không nữa. Đó, không phải lên. Ok. Der er ikke noget, den først starter heroppe, hvis det er nemmere. Er det den, der er værst her før? Ja, du sagde det stykke af. Jeg kan godt se det. Ja. Ja, det er ingen vand. Ja, jeg fik godt lige skarvstyr. Vi kommer lige ud af. Yeah, I say. Okay. Nope. Thank you.
Smash. Yeah. Oh, vind je maat u po? Ja. So that's it. Yeah. Yum. Yeah.